I dag skal jeg bevise de 3 logaritmeregneregler, som der er, og dem vil jeg skrive op på tavlen her. Den første lyder, følgende logaritmen til produktet a gange b lige med logaritmen til a plus logaritmen til b. Toeren lyder som følgende: logaritmen til a divideret med b lige med logaritmen til a minus logaritmen til b. Treeren lyder sådan her: logaritmen til a opløftet x lige med x gange logaritmen til a. Boom. Det var de 3 logaritmeregneregler. Nu vil jeg skrive de 3 potensregneregler op, som jeg kommer til at bruge. Den første lyder sådan her: a i ente gange b i ente lige med a opløst til m plus n. Toeren lyder sådan her: b minus første lige med 1 divideret med b minus første lige med 1 divideret med b. Det var toeren. Nu skal vi treeren. Den lyder sådan her: a i ente og a i ente opløftet i n lige med a opløftet m n. Så nu har jeg de 3 logaritmeregneregler her, og de 3 potensregneregler her, som jeg bruger. På den her tavle vil jeg bevise den første logaritmeregneregel. Jeg vil nu vise med 10-tals logaritmen. 10 i x er det samme som logaritmen. Den første, som du kan se heroppe, vil jeg nu sætter jeg a og b ind i produktet a plus b. Det kommer til at se sådan her ud. Logaritmen til 10 opløftet logaritmen a gange med 10 opløftet logaritmen til b. Vi ved, at log og 10 det er det samme, så de går ud med hinanden. Så resultatet kommer til at se sådan her ud. Logaritmen til a plus logaritmen til b. Det kommer til at være resultatet på bevis 1. Og jeg glemte at sige, at man i den første logaritmeregneregel brugt potensregneregel 1. I bevis i toeren, logaritmeregneregel 2, der gør man simpelthen på samme måde. Denne gang bruger man så bare potensregneregel 2 til at få et resultat. Jeg kan lige skrive, hvad resultatet bliver i toeren. Den bliver logaritmen til a minus logaritmen til b. Det er resultatet i toeren. Og i treeren skal man selvfølgelig også gøre på samme måde. Der bruger man så bare potensregneregel 3. Og resultatet i treeren kommer til sådan her ud.
x gange logaritmen